Jeg hedder Sandra, og jeg har nok ikke set mig her på YouTube før, da det her det er min første YouTube-video. Som der nok står i titlen, så vil jeg gerne lave en anmeldelse af det her produkt, som hedder Bedhead. Og jeg har 3 prøver af dem, og i en af dem her er der 3 forskellige Bedhead prøver. Og den ene, den hedder Sugar Dust, og det er den, vi skal prøve i dag. Og det er den der. Den ser sådan der ud i butikkerne. Og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den. Og til slut, der skulle den egentlig komme til at se sådan nogenlunde sådan der ud. Så lad os komme i gang. Kom. Sådan. Så er jeg tilbage, og så har jeg åbnet den, og det ser, jeg kan ikke engang tage det på fingrene. Det kører så godt. Det ligner sådan nærmest som sådan sne. Men jeg regner bare med, at man skal sætte sådan her i håret. Jeg kan ikke læse brugsanvisningen ordentligt, fordi det er på tysk. Og jeg kan ikke sådan... Jeg er ikke så god til tysk endnu. Jeg kan lidt, men ikke sådan mega meget. Men så putter man det vist bare i håret. Så tager det lige noget på håret, så lige væk. Den der. Og jeg ved ikke, om jeg skal have det hele i håret. Skal jeg nok. Så er jeg færdig med at putte det i, og jeg ved ikke, om I kan se nogen forskel, men altså, det synes jeg selv, jeg kan. Og altså, da jeg puttede det i, der var sådan, mine hænder, de bliver sådan meget fedtet-agtige, men selvfølgelig gør det. Man kan selvfølgelig også tage direkte i håret, men så får man det jo stadig på fingrene. Jeg synes, at det er sådan, både er nemt at have med at gøre, men også sådan svært. Det, når man har puttet det i, så kan man stadig godt forme det, men det er sådan lidt svært at sådan, forme det, som man gerne vil have det. Men det er nemt at forme bagefter, og det er sådan stift i det, når man har puttet det i. Selvfølgelig er det det, men ikke så meget, at man ikke kan forme det. Så altså, ud af 5, så vil jeg nok give produktet 3 stjerner. I kan se, hvordan det ser ud her. Altså, jeg kunne også selvfølgelig have fået det til at give sådan lidt mere fylde, men jeg vil ikke have det til at sådan blive for meget. Så ja, og I kan købe den i... Hvor kan man ikke købe den? Det ser sådan der ud. Og man kan jo nok købe den i alle frisører. Altså i alle frisørbutikker. Shop. Eller man kan købe det i frisører. Eller ved frisører. Og ja, så bare spørg efter Sugar Dust. Og så køb den, hvis at du synes, at det her det er flot. Og at du gerne vil have sådan lidt rodet hår-agtigt, når du kommer i skole, eller skal til fest, eller sådan. Jeg synes, at det er en rigtig god frisyre til fest. Men jeg synes nu også, det er ret flot, hvis man skal i skole, og så ikke sådan, man gerne vil gøre noget ved sit hår. Og så det bliver lagt mærke til sådan. Og så kan man jo bare det være med at sådan puffe det mega meget op, ligesom jeg har gjort. Altså, jeg har jo ikke puffet det særlig meget op. Jeg har bare lige sådan lavet lidt i det. Så 3 stjerner til dette produkt, og hvis du kan lide den her video, så giv den en thumbs up, eller ja, giv den en kommentar, eller hvad. Og så måske at du skriver en kommentar, hvad du synes om videoen, eller nogen. Hej, det kan også komme til at se sådan her ud, og det er sådan lidt mere vildt i det. Sådan lidt mere festagtigt end det andet. Det er nok lidt sådan lidt mere skoleagtigt.
Og det var egentlig nemt nok lige at rette. Og så alligevel ikke. Men det tog ikke så lang tid at rette. Og sådan, man kunne bare lige gøre sådan der. Og så gør den jo faktisk det. Og ja, jeg føler også sådan nogenlunde, det bliver der, men nu har jeg jo heller ikke været ude at løbe eller noget, vel? Så ja, det er nok stadig 3 stjerner, vil jeg sige. Men det kan også se sådan her ud. Og jeg kan egentlig ret godt selv lide produktet. Jeg ved ikke lige selv, om jeg vil købe det, fordi at det koster omkring 200-300 kroner. Så jeg tror måske ikke, at jeg selv ville købe det. Men jeg vil nok overveje det. Næste gang i min næste video, så regner jeg måske med, at jeg måske vil prøve den her, eller den grønne. Og det er den der, den blå, og den der, den grønne. Og det kan være ret spændende. Og det er jo heller ikke sådan, jeg tror slet ikke, det er det samme. Så det glæder mig rigtig meget til at prøve og bedømme. Men jeg håber, I kunne lide min video. Så ses vi næste gang. Hej!